altså fri en uge. Sig farvel til bord og disk og til lommerstue. Smid det over bord, vi starter på en frisk. Tag ud og fang lykken, tag med ud og fisk. Han har altså simpelthen en hukommelse, han har en hjerne, han har en computerhjerne, som gør, at han er i stand til nogle ting, som vi andre slet ikke, vi kan slet ikke følge ham. Det er jo simpelthen en guds gave, at jeg har Martin, fordi han er jo min hukommelse samtidig. Hvad ligger der bag de tanker, han gør sig? Hvad er det, han vil? Hvad vil han her i livet? Vi har jo noget, vi vil. Men han må også have noget. Fordi Martin kan jo godt gemme på ting, som vi ikke aner om. Men hvad der foregår inde i hans hoved, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke sige. Jeg ved det faktisk ikke. Vi havde jo ønsket det barn. Og da jeg fik ham op og holde, så kiggede han på mig med sådan et stort blik. Ligesom om han ville sige, mon du kan klare det her. Martin startede i diskoteket for 25 år siden. Det begyndte med, at vi fik en henvendelse fra hans forældre, om han måtte komme ind og se diskoteket. Og hans største ønske det var, om han kunne komme her ind og være og arbejde simpelthen. I dag sætter han fortrinsvis CD'er på plads. Han har et eller andet med tal, at han bliver meget fornærmet, hvis han finder en, der står forkert. Det opdager han lige med det samme. Hej Martin. Hej skattekone. Skattekone, kan du så ikke sige skattepige? Yes. Han var meget indesluttet, synes jeg, i starten. Mm. Synes du ikke? Han henvendte sig ikke sådan til os. Og jeg må nok sige, at jeg var lidt usikker. Hvad skal man snakke med ham om? Hvad skal man sige til ham? Og kan han forstå det, jeg siger? For man kan jo godt høre, at hans ordstilling, den er jo anderledes end os andres. Dorte, går du ikke op til frokost med mig? Jo, skal vi se om 5 minutter? Jo, lad os tage om 5 minutter. Okay, Martin. Og i starten, der synes jeg, det var så spændende. Og lære hans verden at kende. Det var virkelig noget, der interesserede mig. Hvad gik han at tænke på, og hvad fik ham til at være den person, han var? Fordi jeg kendte ikke noget til autisme. Overhovedet ikke. Og jeg kan huske på et tidspunkt, der var en, der sagde, at du dog gider at spise sammen med ham. Der tænker jeg, hvordan kan det være, at de tænker sådan? Fordi der svarede jeg den person, det kan jeg huske. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Der svarede jeg, at jeg synes, han er meget mere interessant end alle de andre at spise med. Det kan jeg huske.
Han lignede et hvert andet barn, men der var et eller andet fjernt over ham. Det var for eksempel ikke så let at få øjenkontakt med ham. Eller rettere sagt, han gav ikke øjenkontakt. Han var meget fysisk ferm. Han bevægede sig på tæerne, klatrede som et egern. Han virkede som sådan en alf, en underlig væsen fra himlen. Skal jeg gå? Skal vi spise nu? Ja, skal jeg det. Er du meget sulten? Yes. Har du kaldt på Birgit også? Nej, det har jeg ikke. Så er det frokost. Ej, hvor fint. En rigtig tallerken. Sig mig op, havde jeg noget at sige til dig, jeg var ude at rejse sidste uge? Hvordan gik I Rom? Jamen, det gik fint. Og der var 15 grader varme. Nå, ja. Nå, det var der. Ja. Jeg tror ikke, at der var cigøjner i nærheden, du så. Hvor ved du fra, at der er cigøjner i Rom? Og fordi der kan finde på at stjæle alt muligt. Det er nemlig rigtigt, Martin. Jeg har også været ude for første gang snart for 4 år siden i Genova. Har du været det udsat for, at de har taget noget fra dig? Ja, det var det, har jeg fortalt dig. Kan du ikke huske det? Nej, det er glemt. Jo. Nå. Det fik dine penge. Ja, det gjorde så. Ja. Det kom jo helt bag på mig. Ja, det fortalte du dig, da du kom hjem. Ja, det gjorde så. Du er lige til at sige noget, kan jeg se på dig. Du kender jo, hvem blev næste offer, Mr. Sweetheart med Sus Gregers. Ja, ja, det var hende. Det er nok hendes første plade. Hvad nummer har den? Altså plademærke nummer. Ja, ja, plademærke, ja, eller vores nummer. Hendes første plade. Ja, den der, Mr. Sweetheart. Det er Tono 41.303. Ja, det skal nok passe meget. Hvad har den vores diskoteksnummer? Kan du huske det? Det er F69013. F? Ja, det står på de gamle. Nå, ja, det er rigtigt, så for 45. Ja. Det er rigtigt, ja. 69013? Ja. Det havde jeg glemt. Men det, der ikke kom i gang, det var jo sproget, det var talen. Hvis han ville have noget, som han ikke kunne nå, så tog han vores hånd, min hånd, og førte mig hen til det, han ville have. Og jeg prøvede at sige, hvad det var, men han talte altså ikke. Martin mødte jeg for 8 år siden, da jeg startede i Danmarks Radios diskotek. Jo, hej, hvad er det, skat? Hej, hvad er det, dig? Hvad med dig? Hvad er det, skat? Hvor kommer du fra? Radiohuset. Der gik nogle uger, før jeg sådan bemærkede ham. Selvom jeg havde fået fortalt, at der var en speciel herre, som jeg skulle møde på et tidspunkt. Jeg kunne enormt godt lide ham. Fra starten. Jeg kunne mærke, at jeg slapper enormt godt af i hans selskab. Hvem var inde på arbejdet i dag? Altså kolleger. Okay. Var der nogen af dem, jeg kender? Der kom han så ind på kontoret en dag og spurgte, om vi skulle være kærester. Og jeg måtte så fortælle ham, at
det ikke rigtig kunne lade sig gøre, fordi jeg havde en anden kæreste. Så det var... Det duede simpelthen ikke. Men han blev sådan ved at prøve på alle mulige måder, og spurgte så, om vi ikke kunne være regionalkærester i det mindste. Det var slet ikke kaldet ved første blik. Det kom 2 måneder senere. Blev vi jo regionalkærester, altså jysk afstamning. Hvad betyder det? Der kunne benyttes at være bløde kærester, uden at være hårdt forelsket, så er det jo regionalkærester, som uden pladsbillet i lyntoget. Uden pladsbillet? Yes. Vi lavede en aftale om, vi var kærester, når vi var på arbejde. Så var vi regionalkærester. Og det var blandt andet, at vi gik op og spiste frokost sammen, og vi drak kaffe sammen. Og siden har det så udviklet sig til, at vi jo har set hinanden privat også. God til. Tak, konen. Du er en drillepind, mig. Ja, det er jeg også. Har du drillet nogen i dag? En par arbejde? Ikke ret meget. Ikke Dorte? Nej, ikke Dorte. Hende driller du ikke så meget, eller hvad? Nej, ikke så meget. Hun kender godt mine numre efterhånden. Mit regional kæreste forhold til Martin, det strak sig over et par år eller 3, tror jeg. Indtil jeg blev gravid, så kunne jeg mærke en dalende interesse for mig fra Martins side. Men han er stadigvæk en stor del af mit liv. Vil du have dele med mig? Vil du være, tag du bare det, okay. Martin. Har du hørt den før? Skibet skal sejle i nat med Birte Wilke. Hvad år var det nu, det var? 1957. Var det så langt til siden? Ja. Ja, det var en årrække siden. Ja, det var det før. Ved du, hvem der også har sunget den? Skibet skal sejle i nat. Mange år efter. Næh. Hvem andre? Kan du huske dem? Lars Hug og... Hvad er det? Nå, jo. Det har han jo. Ja. Hvilken udgave kan du bedst lide? Jeg kan godt lide med Birte Wilke i original. Ja, originalversionen. Ja. Du er også mest til originaler. Ja, det er faktisk. Original bemaling og... Ja. Slapper du på delle, nu vil jeg fortælle ting-tong-ding-dong et eventyr. Alle synger med på. Slapper du på delle, nu vil jeg fortælle et dejligt lille eventyr, som handler om min lille fyr, som brændte hjemmefra. Slapper du på delle, rest som en gazelle, løb han ned på gaden. Vores nissebåge glemte hele spåge, før han rendte væk i en dag. Min første interesse var Esso, som jeg samlede på mærker. Jeg tror, det første ord, det var hverken mor eller far, men det var Esso. Jeg var jo 3 år. Hvorfor kunne du godt lide Esso? Det var med blå oval og røde logo. Om det var farverne eller formen, det var, han synes, det var smukt åbenbart. Så han sagde Esso, henført Esso. Gider du at række mig avisen? Jeg skal... Det er altså anden sektion. Ja, tak. Jeg skal nemlig lige se. Han har også spurgt om ikke, om der var mulighed for at overnatte her. Om jeg havde en ekstra seng. Det var ikke noget med, at han ville sove i min seng.
Jeg vil bare høre, om der var en ekstra seng i huset, så han kunne overnatte her. Og det jeg så fortalte, det er der ikke. Det er der ikke plads til, at han kan sove her. Det er meget hyggeligt hos hende. Men hun har jo dårlig plads til overnatning i en mindre lejlighed. Men det er ikke noget med, at I skal være kærester? Ikke lige foreløbig. Kun af, hvad man har lyst til. Frivilligt. Hvad har du lyst til? Få en sludder med. Dejlig sludder med. Men savner du en kæreste? Ja, sådan set. Martin søger i et meget højt niveau faktisk. Han søger jo en højt veluddannet, smuk, ung, lyshåret kvinde. Det er hans mål. Det har meget været blondiner. Og så på et tidspunkt var det meget jyder også, synes jeg kan mindes. Fordi de er mildere, siger han. De er blidere, og de er mildere, jyderne. Jeg var jo over hos Marie Bernhard, er jo flyttet samme sted, som du var sidst. Er det hende den lyshårede? Ja, det er hende, der har en kort hår. Lidt kortere, der dækker ørerne. Ja, jamen, så tror jeg måske godt, jeg ved, hvem hun er. Ja, hun er så mild som dig. Ja. Hun er jo oprindelig københavner. Mm. Men jeg fornemmer, altså han har meget hans tidsskema, fordi når han er på besøg, han kommer eksempelvis klokken 2 om eftermiddagen, så skal han med toget videre klokken 4, fordi så skal han hjem, eller så skal han til banko, eller så skal han hen og besøge en anden. En daler. Det er en daler, ja. Det er nemlig rigtigt. Tak skal du have. Jeg søger jo efter rigtig gamle nogle ugeblade. Jeg samler jo på sæbe-reklamer, der klipper ud. I øjeblikket der har jeg ikke rigtig nogen. Men hvis jeg finder nogen til dig, så skal jeg nok til dig. Jeg samler også på gamle sæbe-produkter. Navne på vaskepulver. Også fra 60'erne. Som Valo og sådan noget. Valo, Renzo, Præ, ja. Henko og så videre. Ja. Er der mulighed for, at du kan finde rundt gamle sæbeprodukter nogle steder? Ja, altså er det hvis der kommer nogen, så skal jeg nok sætte dem til side. Det kommer en gang imellem. Både store og små. Ja. Alle tre størrelser. Ja, du samler på dem alle sammen. Ja, det gør jeg så. Ja. Kan du huske, Valo Karton giver deres tøj et nyt lys i 60'erne? Nej, det kan jeg ikke. Nå, det kan du ikke huske. Nej. Men hvis jeg finder nogen til dig, så skal jeg nok. Især dødsboer, der elgamle købmandsforretninger, pultekamre. Ja. Jeg skal nok lede efter dem til dig. Det, ja. Det kan jeg love dig. Yes.
Han begyndte at interessere sig for sæbereklamer fra ugebladene. Så kan jeg huske, at der lå jo ugebladet nede i kælderen, jeg fik det. Og klippe ud. Og klistret ind i pappet i gamle dage. Han forelskede sig i sæbepakker, valo og rinso og persil, men først og fremmest valo. Og det var efter, at han havde haft alt det med eso, og det var lidt de samme farver, ikke? Rød, hvid og blå. Og så samlede han på tomme æsker. Og til sidst havde han så mange, så når man lukkede op for hans garderobskab, så væltede det ud med de her valopakker, og han... Vi tog et billede af ham, hvor han sidder på sengen, og hele sengen er fuld af valopakker. Jeg kan huske, at jeg lå på DAS i sommerhuset i Rørvig. Da jeg sad på DAS'et, jeg blev fotograferet af min far, sammen med valo stående på gulvet. Lige akkurat som denne her. Det har været sommeren 1962, som var ny interesse. Var der andre børn, der samlede på valo? Nej, jeg kender ikke andre overhovedet. Det er nok kun mig eneste i verden. Hvad er det, du godt kan lide ved den? Ja, det er jo sorte logo. Ved altså. Hvad er der godt ved det? Den er helt spids. Spids? Ja, altså på kanter. Der er slet ikke løve noget som helst. Hvad er der ikke? Der er ikke noget af omløbet. Altså det er måden ved er skrevet på, du godt kan lide? Yes. Martin har faktisk ikke ret meget med de to andre beboere at gøre. Sådan der. Så er du rent med den, ikke? Og husk at stille den derinde til varmen. Og det er den måde, Martin har valgt, at det skal være på. Det er nærmest Annette og Rasmus, der laver jo sammen. Hvorfor laver du ikke så meget sammen med dem? Det er ikke så meget succes. Hvad mener du? De snakker ikke helt rent som jeg. Hun synger jo udmærket med hendes stemme. Jeg kan huske, hun har lavet den. Jeg sætter min hat, som jeg vil. Hvem har du kysset i din gadedør? Sammen med Dirk Passer på bakken. Martin, så er der mad. Tror du ikke, vinteren er ved at være slut nu?
Ja, det nærmer sig. Ah, det må man da håbe. Det var voldsomt i går. Det var ikke til at forstå det. Nej, i går. Det var det altså ikke. Det er snart ved at være og påsk. Og de havde lovet jo snestorm hele dagen. Ja. Hej. Hej, Flora. Hej. Hej, Martin. Så søren. Hej. Hvad er post til dig? Nå, det er til mig. Det er det. Nå. Det er det. Hvor mange brev er det? Hvad? Kan vi ikke bruge den her? Det kan ikke nok. Gøre den her mig. Hvad er det så for nogen? Det er BJH, der har kørt hele overalt på Sjælland, også ja. Lolland Falster. Ja, der mener jeg nemlig, at jeg har set den. Har den gået til Tyskland også? Nej, det har du ikke. Hvad hed den, der kørte mod? Lad mig se en gang. Altså tyske lokomotiver. Ja, men nej, det var et dansk lokomotiv. Jo, det... jo, fra Jylland. Ja, jo, det var jo MY 1144 til Hamburg. Nå, det var ikke. Okay. Det er MZ 1407. Tidligere sjællandske maskine. Nå, okay. Og hvor kørte den så? Så blev det overflyttet til vest for Storebælt i 73. Nå, okay. Altså serie 1 MZ fra 1401 til 1410. Nå, jeg har jo samtlige sort-hvid billede MY'er. Har du dem nu? Ja, det har jeg nu. Alle sammen? Sort-hvid. Og nu er du så ved at skaffe dem de samme? I farver? Ja. Okay. Hvad vil du så, når du har dem alle? Og lægger nummerorden. Så lægger du med nummerorden. Ja, hvad vil du så begynde at samle på? Nå, jo, blinde vinduer. Nå, okay. Ja, du er startet. Så kan du starte på det. Ja, der. Ja. Der er også en del blinde vinduer på Rømø. Det var jo da mærkeligt, at han ikke tog del i livet, sådan som andre små børn. Han kunne ikke klare at være sammen med mange. Så trak han sig og lukkede af. Så begyndte jeg jo at opsøge fagfolk for at få at vide, hvad kan der være i vejen med ham? Jeg kan huske, vi var hos en ørelæge, en ørespecialist. Han mente, at Martin måtte være svært tunghør. Jeg har også været hos klog mand i Hamborg, fordi hvis der nu var noget i hjernen, ikke, og han havde noget med en stemmegaffel, som han kunne sætte i svingninger og så sætte rundt, flytte rundt på hans hovedskal, men det kom der ikke noget ud af. Og han blev også indlagt på Dronning Louises børnehospitaler, og da der var gået en uge, så fik jeg lov at kigge igennem en glasrude og se til ham, og der sad han bare og kiggede på sine hænder, og ja, han så ud som en, der havde opgivet det hele. Og det var jo ikke så mærkeligt, det, den, som han kendte bedst, var pludselig væk. Men udskrevet blev han da, efter 17 forfærdelige døgn, med diagnosen åndssvag. Og det ville vi have accepteret, hvis vi troede på det, men det gjorde vi ikke. Han var ikke sådan venlig og imødekommende, som mange åndssvage er, som gerne vil i kontakt med dig. Nej, han var jo afvisende og gik for sig selv og gik i sin egen lukkede verden og havde sine egne systemer. Ja, det er mig. Ja, dag Helle. Goddag Helle. Hvordan går det med jer? Nej, nej. Jeg nok tror, jeg kommer jo ved middagstid. Yes. Ved et-tiden. Vi andre kunne godt fuldstændig miste luften og pusten, hvis vi vidste, at vi hver weekend her i årene frem i tiden skulle på besøg et eller andet sted. Sådan er det ikke for Martin. Det er en del af Martins leveregler. Det er hans måde at systematisere sin tilværelse på. Du må hilse. Yes. Ja, lige måde. Selv tak. Hej. Jeg er stadigvæk god til at finde sted at bo hver weekend. Når man ringer i forvejen i god tid. Hvordan kan det være, at du ikke sover herhjemme i weekenderne?
Jeg orker ikke rigtigt. Hvorfor ikke? Jeg hygger mig sammen med andre i forskellige steder. Og Martin er jo så heldig, at han har en række mennesker. Han har ufattelig mange venner og bekendte, som han kan besøge. Især Jylland, Sjælland, Langeland og på Bornholm. Ja, det er mig. Goddag, Astrid. Hvordan har du det? Fra fredag til søndag, hvad siger du selv? Det må du lige overgøre. Tænk. Det tror jeg nok. Jeg vil nok tro, at jeg kan finde andre steder til at bo der om lørdagen, den 31. Ja. Jeg fortalte dig sidste gang, at jeg snakkede med Daimi i det underjordiske ridsalen inden jul. Jo, jeg kommer til at møde Daimi i Søborg. Hun har haft et 40 års jubilæum i år. Ja, det har hun. Ja. Yes. Ja, det kan jeg sagtens huske i fjerneren. Goddag, Martin, og velkommen. Jo, tak. Kom indenfor. Ja. Ej, se, nu ringer telefonen. Den tager vi. 57 år. Det er det første, du siger, hvis du kigger intens på mine rynker. Kom, ved du hvad, skal jeg ikke lige tage den der? Du skal sidde her. Ja. Simpelthen. Ja. Og jeg skal sidde her. Ja. Må jeg byde dig noget? Det må du godt. En kop kaffe. Ja, hvor godt. Ved du hvad, det får du. Ja. Så går jeg lige den her vej over. Så. Nå, Martin, så lykkedes det. Ja, det er det så. Hva? Ja. Langt om længe. Ja. Din første plade er Traveling Light. Ja, det er det. Du har jo haft 40 års jubilæum. Jeg har 40 års jubilæum. Ja. Det har jeg nu jo. Jeg har det hele året. Nå, hele året? Ja, det har jeg da besluttet mig til. Nå. Man kan ikke bare fejre en dag. Man må fejre det hele året. Ja. Hvad har du nede i posen? Åh, ja. Det tror jeg ikke, du har. Jo, det har jeg. Er det rigtigt? Ja, jeg har den. Men jeg har ikke det hele. Nå. Fordi, er det der med alle de flotte kjoler? Ja. Jo, det har jeg. Ja, det har du jo. Ja. Ja, i du store kineser, har du alle de plader? Ja. Har du altid rundt med dem? Det var den første. Ja, det var den første. Ja. Ja. Der sad jeg i et, teltåbning. Nå, det gjorde du. Ja. I en campingafdeling, et stort magasin. Skål. Nå, skål. Så jeg vil regne med, at den udkom nok en gang i maj måned, jeg tror. Ja, det tror jeg nok. 61, ikke? Ja. Kan det ikke meget passe? Det skal nok passe. Pas, ja. Mm. Hvad med dig? Hvad render du rundt og laver? Ja, jeg går rundt og besøger forskellige mennesker hver weekend. Ja. Jeg arbejder på biblioteket i Slagelse 2 gange om ugen. 2 gange om ugen? Ja. Nå. Der bor jeg jo 6... Jamen, jeg ved godt, du bor i Slagelse. Nå, det ved du godt. Ja, jeg har fået kort fra dig jo. Nå ja, det har du fået. Ja, jeg har også skrevet til dig. Ja, det har du jo. Ja. Ja. Og så der arbejder du 2 gange om ugen? Ja. Og så inde i radiohuset, hvad? 2 gange om ugen, ja. Okay. Ja. Hvad kan du så bedst lide? Jeg kan godt lide radiohuset. Det kan du godt lide? Ja. Hvor længe har du egentlig været derinde? Jeg har haft 25 års jubilæum i oktober. Det er da lang tid. Ja. Hvad? Ja. Så var du en lille dreng, da du startede jo. Siden jeg var 20. Ja. Jeg var ikke klar, at du var så gammel, Martin. Jeg synes, du holder dig ret godt. Ja, det gør jeg også. Ja. Mm-mm. Jeg kan huske, at du har lavet den Perry, han siger.
Den kunne du godt lide? Ja. Det var i midten af 60'erne. 1964. Nå, det var 64, og det kan du huske. Metronome. Jamen, jeg lavede den på ABC-teateret. B1601. Tak for det. B1601. Det skal jeg huske. Det skriver jeg lige bag øret. Har du den der? Ja. Kan du simpelthen huske alle de numre? Yes. Ej. Der er alt, jo. Mm. Ja, ja. Det er et lidt sjovt billede, ikke? Ja, det er det også. Hvad har du klippet ud der? Ja, det er jo sæbereklamer. Jeg samler jo på det fra gamle ugeblade. Gør du det? Ja, det gør jeg så. Jeg samler også på gamle sæbeprodukter. Du samler simpelthen på sæbeprodukter? Det gør jeg også. Jamen, hvor har du alt det stående? Jeg har stående på gulvet på mit værelse. Jamen, så siger jeg velkommen i klubben, fordi jeg også samler. Altså, nu samler jeg ikke lige på det, men jeg samler på alt muligt andet. Vi kom ikke sagen nærmere, før end vi kom i forbindelse med Himmeløv Børnehjem, hvor Sofie Madsen var forstander. Og på det tidspunkt var Martin meget optaget af vinduer, og navnlig af vindueshasper, som han lukkede op og i. Da hun så det, så smilede hun lunt. Nå, jamen han er da vist en af vores. Og det endte med, at han blev optaget der. Og det var jo forbløffende, hvad der så skete. Og på meget kort tid lærte Martin at læse og skrive og især at regne lynhurtigt. For han havde jo altså noget herinde. Det skulle bare kaldes frem. Og jeg var først og fremmest lettet over, at nu var der nogen, der vidste, hvad det her var, hvad det handlede om, og som ville tage sig af ham. Du skriver nogle flotte noder. Det er lige før, man kunne lære at synge efter noder. Ja. Og der er også becifringer, kan jeg sige. Har du også selv lavet dem? Ja. Du kan noget, hva'? Ja, det kan jeg godt. Hvad med den der? Kunne det er samme melodi, som det er så yndigt at føles ad. Jamen, kan du ikke lige synge den? Det kan jeg godt. Jeg har fået en aarhusiansk veninde, Anita Ponti. Vi kommer sammen. Hun er aarhusianer. Det er min type blondine og Anita Ine. Hun bor på Amager i Milano. Hver gang jeg kommer, ofte giver hun mig en kram stabilt på bagsiden. I am her fellow, we are in local love with os to. Hun er så dejlig nuttet. Vi kender landsbyen. Anita Strup ligger syd for Aarhus, og Anita Strede ligger selve Aarhus, det svarer til, er der apotek, kan fås Anita, min piller på jysk. Det er rigtig godt, ja. Men det er slet ikke så svært. Man skal bare lige vende sig, man skal lige vende sig til fraseringen, vil jeg nok have lov at sige. Jo. Den er helt speciel. Ja. Har du lavet meget af sådan noget? Ja. Nå, det må du da lave noget mere af. Ja, det er for godt. Jeg er så glad for at møde dig her i huset. Ja. Det kan godt love dig for. Hvad skal der nu ske? Må jeg godt tage billedet af dig? Ja, det er ved Gud, du må. Yes. Men vi skulle også næsten have et billede, hvor vi er sammen, ikke? Ja, det kunne jeg da gøre. Ikke? Ja. Det kan være, at vi kunne få min mand til at tage det billede.
hvis han er der. Jeg ved ikke, om han er startet med at undervise. Nej, det tror jeg godt, han kan. Skal jeg kalde på ham? Ja, det kan du godt. Ja. Judy! Vil du godt lige jo. Komme og tage et billede af os? Jeg skal lige spole frem. Vil du? Så bare skulle et billede. Ja, ja. Vil du komme? Vil du tage et billede af mig og Martin? Yes. Så skulle jeg komme herover. Der skal du trykke på et der. Ja, okay. Ja. Så kom herover. Ja. Så rykker jeg den her vej. Godt. Godt. Det finder godt. Det er lidt mere. Hehehe. Ja, det ligner lidt mildt. Ja. Er det fint? Ja, jeg tager nu. De smiler. Ja, de smiler. Ja. Ja, ja. Således. Ja, det er klart. Har du altid det med? Ja, det har jeg. Jeg møder jo gamle biler med gamle nummerplader. Kan du huske, den ældste folkevogn med bagruden var dels i to dele? Ja, ja, det kan du tro. Det ser man jo stadigvæk. Ja, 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 ja. Var der nogen af dine familier, havde jo en gang i sin tid? Ja, ja, jeg havde en onkel, der havde en gammel folkevogn. Nå, hvad farve var den folkevogn i Esbjerg? Den var sort. Nå, sort? Ja. Jeg tror, der stod sæt på. Det kan jeg ikke huske, om der gjorde. Det tror jeg nok. Ja, hvis den har været fra 50'erne, så har den nok stået sæt. Yes, det er Ribe Amt. Nå, det kan jeg ikke huske, at det var Ribam. Jeg kan i hvert fald huske, at da de gamle, jeg havde en gammel Ford A fra 1930. Nå. Og så var der også de gamle Volvo'er, der havde... Det kan jeg huske, med bagruden var delt i to dele. Ja, men forruden var også delt i to. Jo. Ja. Som folkevogns rugbrødbil. Nå ja, den er også rigtig, ja. Det kan jeg huske. Ja. Det ser man jo stadigvæk. Han kommer gerne sådan midt på eftermiddagen. Så spiller vi kriblekrydset. Må vi godt lave skæggeord? Ja. Jeg vil have den fordobling. Så det der er et O. Hvad står der så? Porno. Ved du, hvad det er? Yes. Okay. Men det foregår egentlig i dybeste tavshed, fordi der er ikke så meget at snakke om. Når jeg siger, ha, den var god, den der. Ja, siger han så. Han kunne ikke falde på og sige, ja, det var en god en, du lagde, eller sådan noget. Han gør det bare. Det er selvfølgelig lidt fattigt, men han har altså så mange venner nu, at og jeg får tilbagemeldinger fra dem, at de synes, han er hyggelig at være sammen med, og han snakker jo og snakker. Nå, gør han det? Ja, det gør han altså ikke hjemme, men det synes han vel ikke er nødvendigt. Det var da meget godt med et bogstav. Det har ikke været på det verbale plan, at vi har kunnet forstå hinanden bedst. Det har det ikke. Når man så erkender, at det er en sorg, så kan man lige pludselig se, at det er jo en glæde, at han har det med andre. Men man kan først se det, når man har tilladt sig selv at være lidt ked af det, synes jeg.
Er det alt sammen nogen, jeg ikke har set endnu? Jo, du har ja. Set det. Nej, hvor flot. Hvis han har noget at fortælle, så er det gerne i forbindelse med billeder, som han har taget. Og så kan jeg spørge til hans kærester. Han har haft så mange i tidens løb. Det vil sige, at han har været forelsket mange gange, men han har jo ikke drevet det så vidt. Hvem er så det? De pæne mennesker der? Lisbeth. Og hvor er det fra? En fest? Ja, yeah. Til 30-års fødselsdag. Og det var Randis 30-års fødselsdag. Nej, nogle dejlige damer, hva'? Ja, også den. Yes. Og den. Det er, jeg tror, det bliver meget svært for Martin, for ikke at sige umuligt, at finde lige præcis den kæreste. Jeg er overbevist om, at Martin tror og håber stadig på, at hun findes derude et eller andet sted. Og jeg tror, han vil søge efter kæresten. Og det vil han sandsynligvis blive ved med. I øjeblikket kan jeg godt lide Astrid, som bor i Aarhus. Min kusine. Fordi hun er så mild. Det modsatte af skrab. Du kan bedst lide milde piger. Det kan jeg jo bedre end skrabe piger. Ej, det er sjovt. Au, den er varm. Det er ligesom i skolen, ligesom spejlet. Ja. Ja, man kan godt sige, at Martin i hele mit voksne liv sådan set har været glad for mig. Selvom han er min fætter. Og det er ligesom, det kender vi måske alle sammen, at der er et menneske, der er forelsket i en, og man ikke selv er forelsket tilbage. Jeg tror hele tiden, du drikker den der. Den ligner det. Han er aldrig en, der ringer på eller banker på eller noget. Han lister bare ind, men så når han har hængt sin jakke ude i garderoben der, så, og kommer ind og skal sige hej, så er det med overstrømmende knus. Man kan næsten ikke få lov at give slip, når han først er ved at give et knus. Du er så yndigste pigerfod. Ja. Ved du hvad? Vi har lavet et lille kaffe- og tebord. Det lyder godt. Ja. Så kom du og sætte dig. Hej, Martin. Dags. Hej. Hej. Det var tæt på. Jeg tror hele tiden. Passede det så lige med tog? Det gjorde det så. Nu er det ikke så længe til fætter og kusine træf. Gertrud sender indbydelser ud. Det har hun allerede gjort. Det kan du sikkert komme der. Ja. Jeg har lige noget, jeg skal vælge imellem, men jeg tror godt, jeg kan komme. Jeg tror nok. Åh. Der stod ikke noget rigtigt. Blinde vinduer. Der står det her i Aarhus. Ja, der i Trøjborg. Det har du været heldig. Det er altså lige for nylig, du begyndte at interessere dig for vinduer, der er blændet. Sådan i gamle dage var jeg vild med blinde vinduer. Det er jo julehalløj. Det er julehalløj. Der lavede krammehuse. Ja. Hus. Ja, men så må jeg have stået herhen et eller andet sted. Nej, der var du ikke kommet. Nå. Selvom der skulle du have vagt dig. Arbejdede jeg jo. Ja, det gjorde du så. Det er jo da rigtigt. Yes. Du kan huske bedre end jeg. Der er en lille lang hestehale med flækninger. Ja, den har jeg flettet i dag. Jeg har sagt, nu er det nok, eller nu er det for meget, eller jeg har også sagt til ham, vi er altså ikke kærester. Ja, men, og på den anden side, så når man er gode venner, så giver man også en anden knus. Så det har måske været svært for mig at finde grænsen. Der er strid. Der er to kryds. Ja. Fis og sis. Ja.
skal man lige gøre opmærksom på. Ja. Ja. Jeg mener, jeg har givet udtryk for, at det kan godt være svært for dig at få et kæresteforhold til nogen. Og det skulle måske nok være en, der var lige så speciel som dig. Og det kan være meget svært at finde, for der er måske ikke nogen, der er lige som dig. Et eller andet sted, så har jeg det sådan, at jeg tror, jeg ikke, han ønsker med noget menneske. Og alligevel er det det, han brænder allermest for. Siger jeg, uden at vide det, ikke? Altså, fordi Martin kan jo godt gemme på ting, som vi ikke aner om. Men altså, selvom man taler om det på den måde, som, hvad skal man kalde, realistisk i forhold til det liv, vi nu lever her i, så stopper det jo ikke ham i at have en drøm. Det stopper ikke ham i at have, ja, hvad det end er, der bliver ved med at være inde i ham. At ønske om at have en person, som er hans kærlighed. Skal du have noget mere, Martin? Ja, tak. Ja. Det er bare jeg vidste, at du føles som anderledes som jeg. Ja, det kunne du godt tænke dig. Det kan jeg bedst tænke mig. Ja, sådan er det bare ikke. Ej. Vi er lidt forskellige. Du er lidt mere normal end jeg. Ja, hvis man kan kalde det normal i hvert fald. Ja da. Det er det, vi kalder normal. Ja da. Og du er speciel. Ja da. Mhm. Jeg tror på en eller anden måde, har han en skytsengel, der har passet på ham igennem alle årene. For når jeg tænker tilbage på alt det, der kunne være sket i mangfoldige situationer, jamen så er der altså ikke sket noget af det. Og det kunne jo måske være, fordi der er nogen, der passer på ham. Det kan jeg godt lide at tænke på. Så det skal nok gå.
kom jo bare af sig selv. Med følelse. Med følelse? Ja da. Hvad følte du? At det var min kæreste. Samlingen. Din kæreste samling? Ja, det kan man godt sige. Eller din kæreste? Min kæreste, nærmest. Hvad betyder det? Det betyder, når man er så glad, holder meget af i originalen.